Altså, er din måde at vlogge på sådan bare at filme det hele, og så håbe på, at der sker et eller andet fedt? Ja. I know how this... Hej guys! I dag er det fredag den 30. december. Jeg skal hele tiden til at sige oktober, jeg ved ikke hvorfor. Jeg er fucking træt. Jeg var til julefrokost i går, og trætheden rammer mig virkelig. I dag er planen, at jeg skal være sammen med Christine. Hun er lige over at blive vaccineret. Og jeg tænker faktisk også lige at gå ned og kigge i på apoteket, om de har plads til, at man bliver vaccineret. Fordi jeg har hørt, at de har sådan noget drop-in-vaccination. Så det tænker jeg egentlig lidt af planen. Jeg er kommet hjem fra at få mit sidste stik. Jeg skal mødes med Christine her om ikke så lang tid. Jeg skal have en anden trøje på. Okay, nu ringer kvinden. Kan vi mødes på Nørrebro? Vi kan jo ansætte os til at få lunchmate. Hvad hedder lunchmate? Åh, ej, det kunne være så hyggeligt. Ej, okay, det gør vi, det gør vi. Okay, ej, glæder mig, hey. Okay. Nu bliver jeg nødt til at løbe, fordi at Christine er på vej, og ja, stress. Vi kommer på strøget. Jeg har legit cyklet i 3 kvarter. Jeg aftaler at mødes på Laundromat, er det ikke? Jo, som er vores stamcafé. Mm-hmm. Og som vi ikke har været i lang tid, fordi at jeg har været væk i et halvt år. Jeg kommer så derover og ser, at den er lukket, og jeg tænker sådan, når Inger kommer, vi begynder at græde. Altså, fuck, det er trist, venter man error. Og så sådan, venter jeg, og Inger, hun er sådan, jeg er her. Så sådan, nej, du er her ikke. Og så sender vi begge to billeder af, at vi står ude foran, og det ligner altså det samme sted. Ja, ja, det gør det. Og så har de så fucking lukket det originale sted og lavet et nyt sted, og jeg har jo ikke sådan der tænkt, jeg har bare slået Google Maps til at cykle et sted. Jeg har ikke tænkt over, at det er to forskellige byer, faktisk. Ja, ja, fordi jeg var sådan, vi mødes på Nørrebro, så. Og så sådan, ja, på Laundromat, og så har hun cyklet til Østerbro. Fuck, det var dumt. Men nu er vi kommet ind på strøget, og vi leder efter en café, hvor vi kan sidde og æde. That's the update. Vi har fundet et sted at spise, og det er sådan der, jeg troede det var mere café-vibe, men det er meget restaurant-vibe. Det er ret cute her, men jeg har ikke været her før. I'm not mad about it. Jeg venter på min nachos. Nå ja. Så det kommer du til at vente meget lang tid på. Ja, jeg skal have noget pasta. So exciting. Utilfreds med, at jeg skal skære min hud, dog. Hej. Vi har spist, og vi har været i Tia og købt en nytår. Vi skal ikke holde nytår sammen. Ej, man kunne bare se på mit ansigt, at jeg skulle tage ret på dig. Det er fordi, jeg siger Tia'en. Flying Tiger Copenhagen. Vi ser ikke hinanden før næste år. Det er sidste gang i år, vi ser hinanden. Fald et joke. Det er virkelig. Jeg hader, når folk siger det. Det er fucking irriterende. Så fristende, den ligger i bar. Vi begynder at blive træt efter vaccinen. Christine har fået det i armen. Booster girl. Jeg har det fint nok, faktisk. Men du er også træt. Jeg er fucking træt. Jeg vil hjem, og så vil jeg træne. Jeg skal hjem og spille ukulele. Jeg er kommet hjem. Jeg er virkelig træt. Jeg tror virkelig, den der vaccine bare har ramt mig på den måde, jeg bare bliver fucking træt. Jeg vil stadig sove og træne. Kan du huske, at jeg glattede mit hår? Pre-workout time, baby. Det var ikke en særlig god session. Jeg er fucking træt. Jeg vil bare gerne sove. Det er det eneste, jeg gerne vil. Men klokken er 6, og det er nytårsaften i morgen, så jeg bliver nødt til at kunne holde lidt længere, så jeg ikke bare vågner vildt tidligt i morgen, og ikke kan holde særlig lang tid nytår. It's all strategy, guys. Udover det har Alexander, my best friend, skrev til mig, mens jeg var i fitness, om jeg havde lyst til at blive testet før nytår. Fordi så ville han gøre forbi mig, og så kunne vi lige blive testet. Og det synes jeg lyder ret fedt, så jeg ikke skal ned og gøre det i morgen formiddag, hvor at alle er blevet testet. Han skrev til mig for sådan et kvarter siden, at han ville gøre det nu. Og skrev, okay, skriv når du kører. Og sådan set den uden at svare. Jeg skal lige til at skrive, at køre dig. Nå, ej, perfekt. Vi kommer ned i bilen til Alec. Hvor skal vi have Frederiksberg sådan her? Højre. Jeg hader, når jeg er vejviser. Jeg er så dårlig. Vi har ikke set hinanden siden højskolen. Og hvis en er så positiv nu, så har vi bare ødelagt nytårsaften på hinanden. Ja. På trods af, at det samtidig også... Og vi skal dreje til venstre her, faktisk. Nå, fedt. Skal jeg så dreje nu, eller... Ja, nu. Ja, det kan jeg ikke. Eller sådan, når det bliver grønt, det er også.
Nå! Ved du hvad, jeg sad lige og tænkte, at jeg ville køre for rødt. Altså, er din måde at vlogge på, så er bare at filme det hele, og så håbe på, at der skal et eller andet fedt? Ja. Ja, okay, slap af, der kommer cykler! Du vil ikke vide, at jeg skal ikke dreje her, vel? Det tror jeg ikke, nej. Åh, oh, det skulle du bare! Ej, var du syg! Jamen, så fordi den vil gerne have den. Hvordan skulle jeg vide, at det runde var at dreje til højre? Det løst. Det passede mig perfekt. Jeg tripper, når der går mere end 5 minutter før. Før du svarer mig. Jeg tror, jeg er faldet for dig. For dig, for dig. For hvem? Hvad skal du? Livet. Men ikke så lang tid, så det venstre. Jeg falder. It started with the whispers. Vi vil gå ind og blive testet. You and me got a whole lot of history. Er det ikke noget som dig? Jo, det er bare livet. Indtil du skal dreje. Okay, det kan gå ind. Jeg håber du får dårlig sex. So you're gonna call my phone, yeah. You be like, babe, come over. I know how this goes, yeah. Talk about you be close. I wish I missed Det er sådan, at man ikke skal med på. Two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Hakuna Matata. What a wonderful phrase! Nå, nu har alle kørt mig hjem. Vi er blevet PCR-testet. Tak fordi du gad, Alec. Også det, at du venter med at takke, til du begynder at filme. Så jeg er kommet hjem fra at være blevet testet med Alec. Jeg tænker til min makeup af. Det er også, jeg var nede at træne med makeup. Jeg føler mig som the baddest bitch in town, når jeg gør det. Der mangler simpelthen et klip imellem det her. Efter jeg tog makeup af, gik jeg i bad, og så gik jeg en lang tur, og så kom jeg tilbage. Og det her, det er derfra. Hej. Jeg kom hjem fra gåtur, og jeg har været i bad. Nu er klokken 10, og jeg tænker at lægge den her maske og have den på i sådan 10 minutter. Så tage den af, og så bare gå i seng, faktisk. Jeg kan lige så godt slutte videoen af nu, fordi der kommer ikke til at ske andet i mit liv. Se, i retrospekt synes jeg, det er super underligt, at jeg bare slutter hele den her video med en ansigtsmaske. Så jeg er lige kommet som sådan fremtidig Inger, og sådan afslutter den for fortidig Inger. Jeg ved godt, at den her video kom ud meget senere end planlagt. Det var meningen, den skulle altså ud lige efter nytår-agtigt. Men nu er den ude. Ja, I don't know. Jeg synes, den var grineren, så jeg ville ikke bare smide ned. Men jeg håber, at I kunne lide videoen. Jeg håber, I nåede at se med. Der kommer mange flere videoer, meget kortere. Altså sådan, der kommer ikke til at gå en måned igen, før jeg uploader igen. Bare roligt. Men ja, tusind tak fordi I så med. Jeg håber, I synes, den var grineren. Jeg synes, den var grineren at lave. Okay, vi ses. Love you guys. Bye.